Hej og velkommen til denne her første episode af Retro Gaming sammen med Niki Topgaard. Jeg laver en del sammen med Niki, og selvfølgelig skal vi også lave noget retro gaming af gode gamle spil. Min første computer, jeg havde, det var en Commodore 64. Den er der mange af jer, der ikke kender. Men god gammeldags maskine, og det her var... Jeg tror, det var det allerførste spil, jeg nogensinde gamede, faktisk. Men jeg har ikke spillet det i årvis. Jeg tror også, det var en af de første spil, jeg spillede. Eller også var det Lemmings. Det var på en Amiga, synes jeg, jeg husker. Det var også en computer, nogenlunde, der kom efter Commodore 64, hvis ikke jeg husker meget forkert. Jeg tror, Amigaen kom efter. Det var lidt mere avanceret. Jeg ved ikke, hvor meget I kender til, til gamle spil og så videre. Men det, der var dengang, det var, der var ikke noget, der hed Safe Games. Du havde det mængde liv, du havde. Altså, så var det game over. Jeg tror ikke, jeg gennemførte det spil, før jeg blev teenager, fordi det var der, man begyndte at kunne gemme os i spil, ikke? Det var generelt bare sindssygt meget sværere at spille computer i gamle dage. Jeg mener, der er 100 baner i det her spil her. Og man kan jo heldigvis spille to player, man skal arbejde godt sammen, for at det kan gennemføres. Men vi skal gøre os umage, fordi der er tre liv, man kan få ekstra liv, men når du er game over, så er det slut. Men lad os springe direkte til Bubble Bobble. Two player. Og Niki er player 1, så han må være den grønne, og jeg er den blå player 2. Okay, vi starter ikke med 3 liv, Niki. Vi starter med 2. Nå nej, fordi at... Ja, det 0. liv tæller også med. 0. liv tæller med, okay. Hvilket så giver super meget mening, jo. Men hvad er det, der giver ekstra liv? Jeg tror, det er, når du rammer 10.000 point måske. Lad os lige prøve at holde øje. Ja. Og til jer, som ikke kender spillet, at du, det går ud på, at man har 2 drager, man puster eller blæser sæbe, bobler på de der fjender der, som er kager og spøgelser og alle mulige mærkelige ting. Og så skal man så springe boblen efterfølgende ved at hoppe ind i den, så dør de. Og så går man videre til næste bane, når de alle sammen er døde. Og man kan se øverst her, at vi er kommet til tredje bane nu. Lige præcis. Der er et tidslevel. Jeg ved faktisk ikke, hvor meget det er, men de... Det starter med, at monsterne de bliver hurtigere, og til sidst så kommer der kommer et eller andet monster, eller et eller andet, synes jeg kan huske, hvis ikke man når at slå alle monsterne ihjel. Jeg skal have alle de point der. Jeg er under 10.000 nu, der har vi i hvert fald ikke fået ekstra liv. Når man tænker på, hvor realistiske spil er i dag, ikke? Så hvordan solgte man den her idé engang? Vi er et spøgelse, der blæser sæbebobler, og så har vi kager, der render rundt, og spøgelser, og... Ja, det er en virkelig mærkelig marketingstrategi, man skal have, ikke? Altså. Det er samme med Super Mario, ikke? Vi er en blikkenslager, der spiser svampe. Blikkensvær, der spiser svampe. Jeg synes faktisk, jeg kan huske, at der blev lavet en... Nej! Fuck, var det dårligt, det der. Det var ikke så godt, det der. Da jeg var knægt, det ved jeg ikke, om du kan huske, men MTV, TV-stationen, lavede engang en spin-off tv-serie på Mario Brothers. Som var børneunderholdning. Altså, det kørte faktisk på Kanal København Super Mario Show, da jeg var lille. Gjorde det? Super Mario! Ja, lige præcis! Ja. Jeg så det på MTV, dengang da det stadig var en kanal, der viste musikvideoer. Det ved jeg ikke, om de gør mere, men det... Nej, det tror jeg ikke, de gør. Det tror jeg nemlig heller ikke. Jeg tror, det er ganske almindeligt reality-tv, ligesom alt andet. Kan du huske et program, der kørte, der hed KTV? KTV? Hvad handlede det om? Jamen, det var bare sådan et underholdningsprogram på Kanal København, og de sendte også Sonic-tegnefilm, som jeg var helt vild med. Det kan jeg ikke umiddelbart huske. Du fik et ekstra liv. Det gjorde jeg også der. Hvordan? Ej, jeg tog en frugt, tror jeg. Jeg spiste det. Jeg spiste et bær. Jeg spiste en chili. Ja. Yeah. Ja, så det er ikke, når man rammer 10.000 point, man får ekstra liv. Nej, det er det ikke. Andet. Jeg elsker også, at der ikke er nogen intro til det her spil. Altså sådan, hvad man skal og, og sådan noget. Det er bare... Fordi det er, jo helt, det er jo fuldstændig logisk, at de her spøgelser eller zombier, hvad det er, de skal fanges i bobler. Ja. Det giver jo totalt meget mening. Ej, det er til gengæld hurtigt at finde ud af, vil jeg sige. Det er super hurtigt at finde ud af. Det er jo ikke noget, der kræver det helt store. Men husk, at man kan hoppe på sin egen bobler, det er rimelig nice. Det kan man nemlig. Okay, det er også lige med at lure af, hvad de gør, de her dyr her. Eller valer, eller hvad fanden det er. Hey, man kan stå i dækning her og skyde ind i væggen. Løb for sønden. Der er der vand. Vand, boblen. Vand. Nej, hvor er det dårligt, mand. Okay, vi skal til at skynde os nu. Shit. Jeg er døde, mand. Mand, de er døde. Ej, vi er begge to nede på 1 liv. Det vil så sige 2 faktiske liv. Det skal lige sige, det er altså væsentligt sværere, end det ser ud, det her. Jeg er bare
så mange ting. De kan også komme under og over hele tiden. Ja. Åh! Nej! Nej, jeg døde også, mand. Åh, den er hurtig nu. Ah, fuck, det giver mig stress, det der, mand. Åh, jeg fik den. Godt lavet. Kan vi lige blive easy? 11. level. Det er bare at stå her og spamme dem, når de kommer op. Sådan der. Så skal de smadres. Yes. Sådan. Nå, du fik den faktisk. Nej, jeg har æget. Det var det grønne æg. Det var dig, der fik den. 13. bane. Ja, så skal vi tage de der vandting der. Ja. Skal man bare stå ved dem? Ja, du skal bare hoppe, smadre dem. Sådan der. Nå, jeg der var en af dem. Og nu tager jeg også nogle. Ja, to styks. Åh, han er sur, ham der. Kan jeg gå derned? Nej, det er en dårlig idé, tror jeg. Jeg tror bare, jeg skal tage ham med vand. Sådan der. Ui. Det var, du fik et liv af det der. Whatever. Det er jo endnu. Og fuck, du har 0. Ja. Wow, ja, det har jeg sgu da også. Pas lige på nu. Ja. Eventuelt lad mig tage faldet, fordi det er bedre, at vi er to uanset hvad. Ja. Åh! For helvede. Pas det på. Det var ikke bevidst. Ah! Blæs, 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 ja, sådan der. Jeg er død. Ej, er det rigtigt? Ja. Nej, du er der. Du er ikke død. What? Sort. Men vi mangler jo... Ej, fuck. Jeg smadrer den der, Sådan. Jeg tror sgu, jeg er død. Hvad er det der? Hvorfor er der figurer? Åh, den gav ekstra liv, nice. Okay, så noget, der stikker ud af normalen, det er det, man gerne vil. Det giver ekstra liv. Hvordan skal man regne det ud? Ja, præcis. Nej, hvordan? Jeg bliver hissig over det her. Men det er... Åh, oh, der er paraplyen! Så kan vi skifte levels! Sådan. Bum. Det kan jeg nemlig huske. 19. 20. 20. level. Shit, mand. Der er også nogle helikopterdyr der. Du skal passe på. Du er på dit sidste liv. Oh, fuck, ja. Yeah. Okay. Du nakker dem. Ja, ej. Shit. Den skød lige en ildkugle. Ej, der er også nogle vand, vi skal bruge for helvede. Der er vand. Hvordan der? Shit, mand. Vi er begge to sidste liv lige. Ja. Okay, vi gennemfører det nok ikke, kan jeg se. Det kræver lidt mere træning, det her. Det kræver væsentligt mere træning. Det er sagt meget svært. Okay, de hopper op igen. Ej, jeg er færdig. Pis. Nå, jeg er ude. Så Nike, han kan komme længere. Det er fandme heldigt, det der. Ej, please gå op. Hvordan skal... Ej! Oh. Kom nu for helvede! Sådan der, godt lavet. Nå, Nike er videre til 22. bane. Jeg ved ikke, om man kan genopleve, hvis Nike får et ekstra liv eller et eller andet. 22. Ja. Nå. Der er sådan nogle lyn. Ja. Åh, prøv at tage den her karamel. Hvad var det? Hvad kan den her? Det var ikke et liv. Hvad fanden var det så? Ja. Nej, kom nu! Vi når sgu da dø. Hvis der går for lang tid, så kommer der et spøgelse nemlig. Kom så. Det lykkedes dig simpelthen at ramme ingen af dem der. Hvorfor kommer de kun derovre hele tiden? Ja. Jeg skal du ikke hoppe op i dem. Kom så. Det er svært underholdende at kigge på, det her vil jeg sige. Ej, hvad er sandsynligheden for det der? Der er fucking 4, kom nu. Ja, der var en af dem. Hurry. Ja, tak. Ja. Kommer spøgelser. Men du kan afvige den, for den rykker i... Kan man nakke spøgelser? Nej, du kan ikke nakke spøgelser. Spøgelser kan ikke nakkes. Ja! Sådan. Godt lavet, Nii. Uha, det er sindssygt spændende.
skal du bare gennemføre det alene. Men 0, der er 77 baner tilbage. Ja. Det er snilt. Der kommer en over hullet. Åh, der er en diamant. Prøv at tage den. Hvad er det der op? Hvad er det der op? Det der hjerte. Det var heldigt. Hvad skete der så? Ja, du slog den ihjel, fordi at du fik sådan en, hvad fanden hedder sådan en, ligesom Mario-stjernen. Men så løb du ned i den bagefter, den der var levende. Så du ville faktisk have været død, hvis ikke du havde fået den der. Han sko. Hvad er det, så han gør? den er garanteret noget hurtighed. Jeg kan ikke hoppe op her. Hvad gør jeg så? Nå, det jo, jeg kan hoppe op her. Jeg tager en sko. Hvad kan den? Løber du hurtigt. Nej, det kan jeg ikke lide, for så er det svært at styre nu. Det er ikke nogen feature, det her. Det er en negativ feature. Ja. Hvad? Okay. Nej, det er dumt at gå op der. Ja, du skal have noget plads at arbejde på. Det er en fucking sko der. Jeg kan ikke bevæge sig alt for hurtigt nu. Du kan også tænde boble og hoppe. Åh, de kommer ned nu. Ikke alligevel. Hop på boblen og hop dig selv op, det er nemmere. Det kan man jo ikke her. Nå nej, for helvede. Ej, kom nu, mand. Okay. Hvordan kom jeg op for... Nå, sådan der. Okay, det var en sjov slutning. Hvad var det, 23. level vi nåede til? Ja, sådan noget lige nu. Det er rekorden indtil videre i hvert fald. Hvis du mener, at du kan slå den, så ind og spil noget Bubble Bobble. Og hvis du slår den, så skriv ned i kommentarfeltet, hvad level du når til. Og det her, det er selvfølgelig slutningen på første episode af den her retro gaming serie, som jeg laver sammen med Nikki. Og hvis du kunne lide videoen, så giv den et like og tryk på subscribe. Og også gerne klokken, så I får en notifikation, når der kommer en ny video ud. I kan også hoppe over på Nikkis kanal, han laver noget comedy osv. Indtil vi ses igen, så ha' det godt. Hej.